køre det? Hvad har du problemer? Jeg har fået spillet. Hvad har du? Kører over rødt. Ja, så kan du ikke holde din kæft. Kan du ikke få den? Har du ikke lært dig, hvordan man kan snakke med kunder? Hvad siger det, okay? Eller jeg ringer, så fyrer det. Du kan ringe til Gud, mand. For helvede. Hvad siger du? Du er bare... Du fatter ingen skid for helvede. Jeg skal ikke ud for helvede. Jeg skal også næste gang. Nej, jeg skal ikke, fordi jeg har købt billet. Ved du hvad, du har købt billet og kører med mig og ikke generer mig. Kan du ikke fatte det, men der er forskel de to. Jeg har købt Alle har købt billet og kører med mig. Ja. Du gør hver gang du vil snyde mig. Og resten af dit liv, du kan ikke snyde mig. Kan du ikke fatte det? Helvede, er du syg eller hvad? Ja, jeg er syg. Jeg så bare køre for helvede. Jeg er Hvorfor du syg. arbejder? Jeg arbejder for at køre folk hjem, og ikke idioter hjem. Helvede. Okay? Fucking svindler, mand. Du skal bare til hjem først for helvede. Du tager det ud.